Hej, nye pige. Skal jeg bære dine bøger, baby? Mit navn ikke er baby. Det er Abby. Jeg fatter ikke, at vi allerede er i skole igen. Jeg kan godt lide skolestart. Al den mystik og spænding. Jeg tør ved på, at det bliver et chokerende år. Hvorfor er de så små? Det er det samme skab, du havde sidste år. Ja, men jeg har et helt års nyt tøj nu. Plus make-up, sko, farvekoordinerede håndtasker. Skolesager. Ja, hvis der er plads. Brug for hjælp. Så stærk. Det er fra spøgelsesladder. Ny pige giver Heathburns den kolde skulder. Jeg ved, hvem hun er. Hvem har tid til nye piger? Ja. Yeah. Hey, jeg var en ny pige. Jeg glæder mig til at få at vide, hvem jeg har i biologi. Har nogen set Laguna? Du har ret, Gulia. Hun er sikkert McGill. De har ikke set hinanden hele sommeren. Jeg har tilladt mig at give dig alle de avancerede matematiktimer, vi tilbyder. Nej! Jeg ved, du kan klare det. Hej, Torlej. Hvordan var sommerferien? Nå, nej. Du tog på matematiklejr i stedet for at holde ferie. Det var jer, der fik mig sendt derhen ved at rode med eksamensresultaterne. Og du fortjente det. Du prøvede at få skræmmekursholdet opløst. Hvem siger, jeg er færdig? Og det er jo ikke, fordi jeg lærte noget på den der åndssvage matematiklejr. Hvad er kvadratroden af 568? 23.832. Hey! Laguna, hvad er der galt? Det gælder. Hans forældre blev så vrede, de sendte ham væk til en anden skole. Laguna! Hej, Jackson. Hej, Frankie. Savnede dig til Cleos fest? Ja, jeg ville komme, men jeg skulle skifte tøj. Hey, nye pige. Vores pladser. Jeg bliver. Ved du, hvem jeg er? Led tøs med sandpapirs tunge. Sæt jer ned, alle sammen. Åbn bøgerne på side 1. Hey! Claudine havde ret i det med de nye piger. Du vil have leg. Du skal få leg. Itor, rektors kontor. Nu! Sig, det er løgn. Jeg har aldrig fået ballade før. Er du ikke bekymret? Du kaster snibbold på mig først. Rektor vil lade hammer falde på dig. Men det gjorde jeg ikke. Det er en stor misforståelse. Jeg forstår helt fint. Du vil krig med Abby. Du får krig. Vi kan simpelthen ikke have den slags opførsel. Monster High står for accept, forståelse og tolerance. For at lære jer disse kvaliteter, vil I tilbringe hele dagen sammen. Hvad? Umuligt! Disse magiske armbånd binder jer sammen. I skal blive mindre end 1 meter fra hinanden indtil klokken 3. I vil tilbringe hver sekund sammen indtil da. Og jeg håber, lære noget væsentligt. Og hvis mere end 1 meter væk? Den evige lektielæsningslæsekval. Og flammende dæmoner vil angribe begge jeres hjem. Men mest det med den evige lektielæsningslæsekval. Okay, det er ikke den ideelle situation at hænge fast i dig. Men hvad med, at vi får det bedste ud af det? Bare sig mig, hvorfor startede du snibboldskampen? Forstår det ikke? Jeg mener, jeg forstår totalt. Jeg er meget forstående. Det er ligesom sådan, jeg er. Det, jeg ikke forstår. Den Frankie er så rar. Men så hvorfor hun den lyve for mig? Du var den snibboldstarter. Okay, hvis du ikke vil sige det, så snakker vi om det senere. Så, hvor kommer du fra? Bjergtop i Himalaya. Åh, sejt! Hvilken en? Jeg tror, du ikke kender den. Jeg er vild med din halskade. Det her sniksnak er unødvendigt. Folk taler for meget om for lidt. Nogle gange er bedre bare at lukke den mund. Du er uhøflig. Jeg er ikke uhøflig. Jeg hjælper hende med at holde på sit vejr. Forvirrende. Frankie allerede kan ikke lide mig. Vi må gå til time. Du har ret. Jeg kan ikke komme for sent igen, så får totalt ballade. Kom så. Få hende til bedre at lide mig ved at vise mest effektive vej til time. Hey, vand. Vi skal blive sammen. Stop. Jeg fikser. Du ødelagde den. Den kan ikke drikke. Men sådan drikker vi den i bjergene. Am best. Jeg håbede, hun ville elske det. Hej, baby. Jeg mener Abby. Jeg præsenterede ikke mig selv tidligere. Burns. Heath Burns.
Kolde hænder. Men jeg ved, hvordan man kan varme dit hjerte. Frostfjæs. Denne Heath, han er Havlsten, der tror, det er isbjerg. Ja, det er ham, tror jeg. Ja, du må hellere løbe. Sagde jeg ikke, jeg hader rød. Regler siger, ingen fjollen rundt på gang. Selv ikke, hvis man er tyr. Wow, der redde du lige min møtrækker. Det var ingenting. Hey! Så kan du lære det. Nu er frokost. Alle mine venner sidder i klamtinen. Jeg kan ikke lade dem se os sammen. Hey, Abby! I bjerge, vi starter ny venskab over måltid. Ved du hvad? Jeg plejer bare at sidde udenfor helt alene. Hey, Frankie. Herover. Åh, nej. Jeg vil imponere dem med mine skarpe observationsevner. De er alle meget kønnere. Nej, for indlysende. Lad mig se. Dine øjenbryn, de er som bjerg. Du er lille som baby Jack. Det tøj, jeg tror, du prøver meget for meget. Hvornår kommer de armbåndstingster af? Klokken 3. Lagunas svømmekonkurrence er klokken 2, og lige nu har hun brug for al den støtte, hun kan få. Du og din koldblodede ven må hellere blive væk. Jeg har prøvet hele dagen på at være sød ved dig, og så er du led over for mine venner. Du kaster en snibbold på mig uden grund. Hvad har jeg dog gjort mod dig? Jeg prøver så hårdt at gøre ven med dem. Måske ikke meningen, jeg skal have venner her. Hov, græder du? Er trist nu. Meget overraskende. Ja. Du virker så kold. Jeg troede, du var ligeglad. Eller ikke havde følelser. Det har jeg. Jeg må gå på badeværelse. Nu gør du det igen! Så et nye pige og Frankie fangede sammen. De fattede ikke engang, at det var mig, der kastede den første snibbold. Nu skal vi bare ordne resten af skræmmekoret. forsigtig. Det ville have været pinligt. Jeg har det. Når Cleo og hendes tøser går ned og snakker med Laguna efter svømning, så kommer vi bagfra og skubber dem i bassinet. Totalt for pinligt. De vil ønske, de aldrig havde gjort mig noget. Kom så. Hør, du må undskylde, jeg troede, du kastede den snibbold. Jeg skulle have vidst, det var Toralei. Det var usejt. Nå, kommer du med ned og advarer mine venner? Nej. Hvad? Hvorfor ikke? Fordi jeg har bedre plan. Ingen løberi. Det er vådt. Wow, godt svømmet, Laguna. Tak fordi I kom, venner. Hey, hvor er Frankie? Hun kunne ikke komme. Hun er hængt op. Klar. Tak, Abby. Jeg ved, jeg virker skrab. Men hvor jeg kommer fra, den luft er meget tynd. Så vi kan ikke spille vores vær på elskeværdigheder. Det er sådan, vi er. Ser ud til, at du ikke hænger på mig længere. Jeg går den vej. Hey, vent. Vi skal i centret og hænge ud på Café Kisteglad. Vil du med? Det jeg vil meget gerne. Jeg har aldrig været til pyjamasparty før. Pyjamasparty er bare det bedste. Nogle gange holder vi os vågne hele natten og snakker om alt. Og giver hinanden make-up på. Og ordner hinandens tånegle. Og taler om... Drenge! Sig mig, glemmer I ikke gargoyler til gargoyler? Hvad er det, der gargoyler til gargoyler? Cleos yndlingsselskabsspil. Vi spiller det hver eneste gang, vi sover sammen. Og jeg er faktisk ubesejret. 3, 4, 5. Et diabolsk dæmonkort. Tab 500 point. Du er ude. Er jeg? Yeah! Jeg mener, jeg tror, jeg går ud på badeværelset og græder. Ha! En bjergtråd ødelægger dit hår og make-up inden skolefotograferingen. Claudine er ude. Jeg må hellere gå ind i det andet værelse, inden jeg laver en scene. Du ved godt, at du stadig har et kort, du kan spille ud, ikke? Nå ja. Jeg har et dobbeltproblemkort, der betyder, at jeg kan tage enhver modstander med mig ud. Og jeg vælger Frankie. Så er der kun dig og mig tilbage, Abby. Din tur. Det ser ud, som om du er stødt ind i branden, der... Øjeblik, tak. Jeg har kongeligt reverseringskort. Vi bytter plads. Nu er du inde i branden. Hvad? Hvordan? Jeg kan ikke... Kan vi lige tage en kort timeout?
Det var et godt træk, ja? Vi elsker gargoyler til gargoyler, men Cleo elsker at konkurrere. Det er et bedre træk at lade Cleo vinde. Hvad er pointen med at spille spil, hvis man lader hende vinde? En huleorktrolls sociale netværk. Vend den omgang. En kortyretrollmand forbander dit skab. Ryk 5 felter tilbage. En trænømfe hacker din telefon. Tab 1000 point. Det er forbi. Du er ude. Jeg vinder. Åh, min rar! Endelig en værdig modstander. Vi skal bare spille det her spil hele aftenen. Åh, lad os gøre det. Aftale. Hej, Abby. Er du klar til eksamensugen? Åh, er du okay? Jeg har det fint. Helt tip-top. Det ser ud som om, at du har grædt. Mig? Aldrig. Jeg er ikke ked af det. Må gå. Kommer du for sent? Abby, vent. Hvad er der i vejen med hende? Det er den tid på året, hvor alle pigerne fra Abbys landsby skal møde en udfordring. Himalaya-bjergene. De lever af det, de kan finde, og gennemgår en masse grusomme fysiske og mentale prøver. Jeg vinder! Tag lige den! Det er i den her uge. Det er derfor, hun har været ked af det. Hun kan ikke tage afsted på grund af prøverne, den stakkel. Gulja, helt ærligt. Det vil aldrig gå. Ved det? Jo, jeg snakker med Blotgut. Åh, sikke en dejlig overraskelse for Abby. Hej, piger. Vil I have hjælp med at læse biologi? Åh, desværre. Vi kan ikke. Nej, vi skal nemlig i biografen. I biografen! Vi ses! Frankie! Dracula! Hun er her! Hvad foregår der? Tada! Vi snakkede med Blotgut, og du må godt hænge ud i fryseren i en hel uge. Gud, jeg har sat et webcam op, så du ikke går glip af nogen lektioner. Vi ved godt, det er ikke lige frem af Himalaya, men... Vent! Abby, du ved godt, at det er okay at fortælle os det, når du er ked af det. Vi er dine venner. Hej, hej! Vi ses senere! Hej! Hey, Licky! Ved du, hvordan at man lægger arm? Jeres bidrag til den skrækkelige kunstudstilling skal gøres færdig i dag. Jeres værker bliver bedømt af det døde kunstråd. Hvad siger I så? Jeg elsker kunstværkstedet på Monster High. Det er ligesom at male i skarris. Det ville være nemmere, hvis vores inskriptionsmodel ville stå stille. Undskyld, jeg er forkølet. Du meldte dig selv som model, hende. Og jeg er bare for lækker i toga. Vi er nødt til at begynde forfra. Hvor er det flot, Draculaura. Men skulle vores inskriptionsmodel ikke have fyldt lidt mere? Hey, han er der jo. Jeg har bare flere modeller med. Desuden er togaen for fed. Prøv lige at se mig, hva'? Kun skal man tage alvorligt. Det er jo bare en masse farver og streger på et land. Undskyld. Jeg må starte forfra. Timen slutter snart. Skal stå stille. Nej! Og nu vil det døde kunstrådet udvælge vinderen. Jeg er meget imponeret. Jeg ved, hvem der får første præmien. Halleligge. Og vinderen er... Skulptur af Heath Burns. Hey, kunst og kærlighed, ikke piger? Hjælper I mig lige ned, eller hvad? Ja. Buenos dias, chicos y chicas. Jeg er jeres veninde, Mari, som sender direkte fra min smukke landsby i Monster Pichu. Det hele handler om mit store hår, mine store sko og min store personlighed. I dag er dagen, hvor jeg skal med toget hen til Monster High for at gå i skole. Jeg bliver optaget i deres monsterudvekslingsprogram. Kommer jeg til at savne Monster Pichu?
Claro! Selvfølgelig! Men som I ved, er den her afskyeligt skønne tøs altid klar på nye eventyr. Min jakkekusine går allerede på Monster High. Hun kommer her til Monster Pichu for at tage toget med mig tilbage til Monster High. Hallo, kusine? Herinde er vi! Det er min sidste dag i Monster Pichu, og jeg havde virkelig glædet mig til at vise dig rundt, inden vi skulle afsted. Vi kan sikkert godt strejfe rundt i et lille stykke tid. Har du nogensinde set noget mere frygteligt fantastisk end Monster Pichu? Ja, meget fint. Masser af store fødder. Men nu skal vi afsted til stationen. Okay, du har ret. Jeg er klar til mit eventyr på Monster High. Åh, men du bliver nødt til at prøve at surfe ned ad Amazonfloden først. Og den der hedder Gabby, og det er Angelito. Vent, hvor er Piggy Pantalones? Ja, dine marsvin er rigtig flotte og fint navngivet, men vi må afsted nu. Hvad synes du om din Mari makeover? Faktisk, så elsker jeg den. Men nu insisterer jeg på at... Sige til togstationen, jeg ved det. Men du kan ikke forlade Monster Pichu uden at se vores fantastiske jungle først. Men efter det, ikke flere æbekattestreger. Og løbe fra dødningehovedæber kan man kalde æbekattestreger. Hen til togstationen. Før eller siden. Men indrøm nu bare, at du modede dig, Monster Pichu. Ved du hvad, kære kusine? Det gjorde jeg faktisk. Mari, din sko er jo dødfede. Hvad kan jeg sige? Jeg har en masse at arbejde med. Oh, hey. Ved I, piger, hvad der blev af Abby? Jeg har ikke set hende hele ugen. Det kan jeg godt svare på. Buenos dias, chicos og chicas. Her er jeres veninde, Abby Bominable, som sender direkte fra Monster Pichu. Hun hyggede sig så meget deroppe, at hun besluttede sig for at blive en uge til. Og til dem, der ikke kender mig, handler det om min store hår, mine middelstørrelse sko og min store personlighed. Takket være min kusine, Marley.